Men nu skal vi til sæsonens tip. Og nu ved jeg, at det bliver godt. Ja. Fordi jeg var her. Jeg var her, da det tip kom ind. Mm. Og det er noget af det sjoveste, jeg har set. Det må du aldrig starte. Jo, det tør jeg godt. Fordi det er godt. Det er for DK4. TV Bingo. Og der er jo alt. Det er jo venskabsfra. Jeg har jo studiet lige sådan noget DK4. Ej, for satan, du er heldig. Det er jo en guld. Det er jo som brug for sådan en guldmene. For det her program i hvert fald. Det var Ragnhild fra Vejle, der ringede ind. Og hun skulle så ligesom lære at tænde det der lykkehjul, eller det der hjul, der drejede rundt. Og det skal du gøre med din telefon ved at trykke 7. Det er sådan, at man har jo en telefon, og så har man også en fjernbetjening. Og hun har meget svært ved at kende forskel på de to ting. Og tippet er for Bo Ottesen, og det kommer her. Det var 1 minut. Det er Ragnhild fra Vejle. Velkommen og tillykke. Tak for det. Du har i hvert fald vundet en tur på pengehjulet. Skal jeg lære dig, hvordan man gør, eller ved du det? Ja, det er nummer 7, ikke? Jo, så starter hjulet. Ja. Og det er på telefonen, du. Ja, det er klar over. Ja, der er nogen, der trykker på fjernbetjening også. Ja, så bliver det har jeg opdaget. Ja. Ja. Tryk du bare på nummer 7. Ja. Der sker ikke noget herinde. Sker der ikke noget? Nej. Men mit fjernsyn, det er også skiftet. Jamen, det er det, jeg trykker på 7 om det. Jamen, det er på telefonen, du skal trykke. Ja, det er, men det er der skifter program i fjernsyn. Nå, for søren. Kan du ikke ringe til mig? Det spørger lige teknikken, hvad vi gør her. Men du er jo igen. Ja. Det er fordi, du kom til at skifte kanal på fjernsynet. Nemlig. Kan du ikke skifte tilbage? Jamen, nu er den. Nu trykker jeg på 7'eren. Det er godt. På telefonen. Ja. Det er godt. Ved du hvad, jeg tror ikke, jeg skal gå op og tage det med håndkraft. Det kører ingen steder, det hjul. Det er da mere, du skifter med fjernsyn om igen. Det er da mere.